Hej Karsten, må jeg godt forstyrre dig lidt? Ja. Hvor er det lige, vi står hen? Vi står med noget af det her Bergesøen. Bergesøen den ligger jo i det sydlige Lapland. Omkring noget af det her Kittelfjeld. Og der har jeg simpelthen elsket at komme i mange år. Og ude i forhold til Vøjendalen og min store position heroppe, det er jo egentlig øje, stallinger og begge øje. Så det er her, hvor jeg kommer op hver sommer. Og det er nej, for jeg bliver ved med indtil jeg bliver pensioneret. Jeg elsker det område her, fordi det er helt unikt. Man kalder det miniature britisk Columbia. Så. Hvad er det? Er det tørfluer og nymfer, du fisker mest med op? Ja, hovedsageligt. Det er, og når der er klækning og noget, så elsker jeg egentlig heroppe 12. Men ellers så bruger vi meget nymfer op, når der ingen klækning er. Men. Jesper, jeg fisker mig. Ja, du. Undskyld bestyrelsen. Hvor er det flue? Men det håber jeg, det er heroppe. Jeg skal ind i dag en eller anden dag. 3 måneder om året vil jeg gerne komme heroppe i den dalgang. For det er unikt heroppe.